Der er flere slaver, end der er soldater. Jamen, de er gevær. Så hugger vi med midnat. God idé. Kan I så lægge jer til at sove? Hej der, og velkommen til Historietimen med Frans. I dag har I set nogle film om nogle slaver, og nu skal I høre lidt om dem. Videoen, du lige har set, var ikke en normal dag for slaverne. De levede under strenge forhold, og familier blev skilt ad. De gamle blev efterladt i landsbyen, og spædbørnene blev smidt i det afrikanske hav. Når slaverne gjorde oprør, var det for det meste slavehandlerne eller soldaterne, der vandt. De sejlede fra København ned til Afrika, hvor de hentede slaver, som sejlede over til Vestindien. Der skulle de senere arbejde i marker og tjene deres ejere. Min gode ven Gurli Olsen har fået besøg af en gammel slave, som har været med ombord på slaveskibet. Så godt imod dem begge to. Gurli Olsen og Charlotte Carlsen. Hej. Hej Charlotte, tak fordi du kom. Det var så lidt. Hvordan var det at være med ombord på slaveskibet? Jo, det var trængt, og der stank altid. De fleste faldt om, fordi det var så varmt. Hvor mange år var du slave? 7,5 år. De fleste overlevede gang 2. Hvordan var det at blive skilt fra din egen familie? Det var forfærdeligt. Jeg husker så meget det i går. Min datter skreg, men jeg måtte ikke få hende med. Det gør mig ondt. Jeg kan ikke fortsætte. Var det hårdt at se dine venner dø? Ja, hvad fanden tror du selv? Vi ses i næste uge for at få besøg af den lækre Josefine. Hej. Hej Charlotte, tak fordi du kom. Bare så lidt. Hvordan var det at være med ombord på slaveskibet? Jo, det var trængt, og det stank altid. De fleste overlevede. Hej. Hej Charlotte, tak fordi du kom. Det var altså lidt. Jeg synes, det er mange år, du er slave. Spørg mig, hvad vi kan gøre. Hej. Hej. Hej Charlotte, tak fordi du kom. Hej. Hej, Charlotte. Tak fordi du okay. Hej. Hej Charlotte, tak fordi du kom. Det var så lidt. Hvordan var det? Du var faktisk helt selv, men Laura, du får meget udsjol. Det bliver så nemt. Nu er der ved at gå. Det er flot.